kommer lige fra en kanon rundtur herinde fra Iberostar Royal Andalus, som er et lækkert 4-stjernet hotel. Og det har simpelthen alt med hjertet, det begærer. Der er forskellige restauranter, der er caféer, der er konferencelokaler, hvis man skal have et lille møde. Det er meget børnevenligt. Der er fitnesscenter, indendørspool, udendørspool og lækker spa- og wellnessområde, hvor man lige kan løsne musklerne op efter en runde golf. Der er 2 18-hulsbaner, som ligger lige herovre på den anden side af vejen, faktisk, så man kan gå derover til. Og værelserne, jeg var oppe at se på suiter og almindelige dobbeltværelser, som ligger med den smukkeste udsigt ud over Atlanterhavet. Og der er kilometer lange hvide bouncy-sandstrande. Vi er nu taget til Sankt Petri golfbanen her, som er en af de 2 18-hulsbaner hernede hos Andalus Iberial kæden hernede. Som I kan se, så er fairways, de er super vedligeholdte. Der er masser af træer, som er i spil. Ellers så er fairways faktisk forholdsvis brede, så der er masser af der er tilgivelse, kan man sige, og greens, de står super skarpt i dag, også fordi der er faktisk en turnering herude lige PT. Ellers så er det en forholdsvis flad bane, så man kan vælge at tage en bogey, eller man kan også gå den rundt nemt. Og så er der også energi til at spille den anden bane dagen efter. Jeg synes, at I prøver at gå ind på vores hjemmeside og tjekke det ud. Vi ses!